Hvad så YouTube, og velkommen til den her episode af Minecraft. Sammen med mig, sammen med den danske Minecraft gamer. I denne episode sidder jeg inde på en ny side, som jeg har fundet fra ikke lang tid siden. Der er noget, der hedder East, og så er der noget, der hedder, nu skal jeg lige kigge, og der er Blood World, det der hedder med mange, der spiller, synes jeg. Der er helt 7 inde på det, kan jeg se. Det Blood World, det er vist meget populært, det jeg lige har været inde i. Det er der, og så har vi... Herhen har vi det der. Yes. Og det er så Noahs Ark, man går ind i umiddelbart. Jeg ved ikke, hvorfor de lige har valgt Noahs Ark, men det har de. Men jeg tænker, det vil ikke dem selv, der laver det. Det er nok ham, der hoster til mig, tror jeg. Ja, jeg er ret sikker på. Men det kan jeg godt lide at spille. Det er sådan... Altså, jeg leder stadig efter et sted, men det er sådan, du tager din guldskål og claimer et område. Så kan du bygge, og så kan du altid gøre det større ved at gå op i en af hjørnerne, hvor du har claimet, og så bare gå så langt ud, du vil. Og nu skal jeg godt nok have noget af min mad, selvom jeg ikke rigtig er så glad for at bruge det. Sådan der, men det er sgu også lege mig, ikke, mand? Overdød. Den der, jeg hader zombier, og jeg ved ikke hvorfor, men jeg kan bare ikke lide dem. Lad os tage noget. For land claim. Okay, man skal claim, før man kan hakke, ser det ud til. Okay, så gør vi jo bare det et eller andet sted. Det skal vi nok finde ud af. Nu skal vi bare lige et sted hen, hvor folk ikke bare render. For det er nok ikke så rart, hvis folk bare render igennem vores ting. Men det her, det ser godt fladt ud, så det tror jeg vil bruge, når jeg lige med claim ud. Okay, mor. Help? Kan man ikke få noget help, måske? Nej, det kan man ikke. Der kunne jeg skam finde ud af at få claimet. Jeg fik et rimelig bøjset område, synes jeg. Så skal være helt ærlig, synes jeg faktisk ikke, jeg fik et særligt godt et. Men det er sådan det er, og det må jeg leve efter. Men jeg går i gang med at hakke nu. Og så... Og så vil jeg vende tilbage nu, når det hele er hakket. Hej og velkommen igen. Jeg synes, det blev lidt kedeligt at ikke se film, så... Men jeg nåede op til den ene hjørne. Men så mødte jeg lige et lille problem. Som desværre er der faktisk står et kæmpe stort jungletræ midt i det hele. Og det kan jeg lige tænke om. Det duer jo ikke. Ikke når man bare viser dem frem igennem sig. Jo, det er dejligt. Så kan vi også lige se, hvad vi skal grave til, og ikke længere. Sådan der, og så er det jo ellers bare derude af. Men vi kan jo allerede begynde her med at lave den her. For jeg tænker, at jeg godt vil have det i det her lag her. Det tænker jeg er fint at. Jeg synes, det er et godt lag. Og sådan er det bord. Så det bliver det her lag, som ligger op til den her flade her, som det nu gør. Som I kan se. Sådan der. Og så graver vi videre rundt. Eller sætter vi videre her. Hvor jeg faktisk tror, at vi kommer til nørdesager og irriterende. Nej, det gjorde vi faktisk ikke. Bum, så kan vi bare lige hakke slå det, så skal vi fri for at se på dem. Og bum og bum. Så er det bare dækket til herinde med jord, og det håber jeg faktisk bliver nok til, fordi at min skovl, den kan I se, den er godt brugt op, så jeg tror sgu ikke, den er nok krudt til at hakke mere jord. Og så skal vi ned i mine, for at vi kan få en ny, så... vi slipper jo ikke for at gå ned i mine alligevel, så... Hvorfor ikke bare... Ja, vi bruger den sgu, og så går vi ned i mine, fordi det skal vi alligevel. Så... Men jeg
tror uanset hvad, så skal vi nok ned, fordi at det ser sgu ikke ud til, at der er plads til... Eller den har nok krudt til det, vi skal have. Det ser det slet ikke ud til. Sådan der, og så vil jeg bare have videre. Men guldskoven videre skal vi helst ikke bruge, for det ville være lidt ærgerligt. Så mister vi jo et okay stort claim-område, jo. Så. Men ved I hvad, vi går ned og miner nu. Nå jo, og det skal vi gøre. Så tænker jeg, vi kan lave mine nedunder hernede. Og så fik vi sgu da et okay godt område. Så er det bare lige mine lidt sten til at starte med. Men problemet kommer jo nok derhen af nu, når vi skal til at have de store miner, så er det sgu en masse, der skal claimes, og det... Jeg er sgu ikke lige den bedste til alt det der claim-halløjse, så... Altså, det bliver nok ikke så fedt, men ja, skal nok også til at slutte denne video. Jeg ved godt, den ikke er så lang, men det bliver nogle korte, små episoder, som jeg laver. De bliver ikke så lange, det bliver nogle små hyggelige nogen, som vi kan gå af det sjovt med. Så, men det bliver nok heller ikke den længste episode. Jo, det gør det, for de tager ikke så lang tid, de kan eller finde videoer. Så det er nok nogen, der ligger på omkring 2-3 minutter. Så jeg vil bare også sige, at vi ses i næste episode.